Hun er hårdt tilbage, hun er mere nødlig. Oh yeah, hun gør det godt. Hun er dreng omkring sig, som jeg har penge på mit kort. Hun er ikke lækker, hun er staged over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg sover. For det kunne være en drøm, så jeg niver mig i armen igen. Den rører så vild, at nogen burde tænde den. Damn, up to Martini i hånden og skuffer Gucci. Jeg ser det for mig nu, date og sushi, men hun er på gulvet nu, shake and booty. Kigger på mig, som havde jeg gjort noget forkert. Og hun rører ved sig selv, hun er langt fra sin her. Skal jeg gå, blive sen og tilfældig? No, jeg slapper af, jeg føler mig heldig. Natten er ung og pigen er smuk. Jeg har alle mine homies her, beatet er dog. Oh, ved du hvad hun siger til mig? Ved du hvad hun siger til mig? Oh, ved du hvad hun siger til mig? Ved du hvad hun siger til mig? Hun siger, baby, lad mig poppe den for dig. Vi skal byde velkommen til Nick og Jay, der er kommet her i studiet. Velkommen til, og god morgen med jer. Det er Hartsen-brødrene. Hartsen-brødrene. Sådan er det. Lad os lige prøve at gå på Facebook, for det vælter ind med spørgsmål i øjeblikket. Er I klar på at svare på et par af dem? Ja, det gør Trine Hovborg. Hun vil rigtig gerne vide, om I nogensinde har datet en fan. Åh, godt spørgsmål. Så blev der stille. Altså, jeg vil sige, hvordan definerer man en fan, altså? En, der kan lide ens musik. Jeg går meget op i, at den person, jeg dater eller er sammen med eller holder af, også kan lide min musik, for det er så stor del af mig. Mm. Så jeg ved ikke, hvornår man sådan siger, okay, du er fan. Hvornår du er... Men det er også svært for jer at date en, som ikke har hørt om jer. Jo, præcis. Det kunne man godt forestille sig, at det var en problem. Så jeg dater gerne en fan, men jeg dater nok ikke sådan en, som der... har en mulig sindssygt dukker, hun sidder og skærer i hjemme, eller sådan. Det kan ikke være, der var sygt. Ej, okay. Det skal være alt med måde. Ja, ja, okay. Jeg elsker stadigvæk at høre jeres sang i radioen. Altså, jeg vil sige, hver gang man hører det i radioen, og ser en video på fjernsynet eller andet, så får du altid lige sådan en ekstra pift. Mm. Men lyder det ikke anderledes, når du ser det andre steder, end når du er i studiet og skal indspille den? Nej, ikke mere. Ikke mere? Nej. Den lød det godt. God højtaler, Anna. Så en god lyd, når den lige kom frem. Ja. Nice. Ægte morgenministerlyd. Lige. Ja, sådan. Der kommer flere spørgsmål på sms 22 12 10 10. Sofia vil faktisk gerne vide, hvad for en af jeres sange, der er jeres yndlingssang. Åh, meget passende. Mm? Ja, det er et spørgsmål. Det er et godt spørgsmål, men det er også et spørgsmål, vi faktisk rimelig tit får, hvor den det er. Det kunne forestille mig. Ja, jeg ved ikke. Så ved du også, hvad du skal svare. Jeg forstår også godt, det er et interessant spørgsmål. Ja, det er det, så kan jeg jo svare det samme hver gang, men mit vedkommende ændrer mit svar så helt klart også hver gang. Det kommer sådan lidt an på, hvilken periode man er i sit liv, og hvad man er ude at spille, og hvor man er. Altså, vi fortolker tit numrene forskelligt, når vi er ude at spille dem live, og så får de et nyt liv. Så lige for tiden holder jeg meget en sang, der hedder Nu er det for sent, som vi skal spille til vores koncerter i koncerthuset med nogle stryger på, og så vi lavede det helt om, så det holder jeg lige for tiden. Så det er lige så meget det der med, at man har haft en god oplevelse med en eller anden sang til en eller anden koncert eller et eller andet, at den svingede helt vildt godt, eller sådan, ja. Så kan det godt gå hen og blive yndlings. Lige præcis. For en tid. Eller hvis nu det er totalt godt vejr derude for, så kan det være, at jeg bedre kan lide hot. hvis det regner minus 30 grader, så kan det være, at jeg hører bølgerne ved Vesterhavet, eller et eller andet. Det er sådan, det er, hvad der passer ind i mit sind. Ja.